Yes, jeg kører. Jeg kan godt huske, at jeg kører på den måde der. Hold. Det er fra og herude. Det er ikke mange timer. Det går nok. Jamen, du må have det godt. Ja, i lige måde. Godt. Tak for det. Godt. Hej. Du lige skal spørge mig, Daniel. Ja. Altså, blev du så glad for det her, hva'? Ja. Ja, det smager også godt. Ja. Du går med din liste. Det her med meget lange cykelture, så prøver jeg at få noget mundspyt ind på den, for hvis der er helt tørt ind i munden, ja. så på et tidspunkt, så bare at jeg rykker lidt med læben og munden, så gør det ondt. Ja. Og nu måden, der starter, er du vej tilbage, altså nu har du så snart haft en uge. Ja, det var søndag, jeg begyndte lige at mærke, at jeg fik et, sådan en. Mm-hmm. Hvor er det begyndt på den anden vej? Ja. Var du også cyklet langt i dag? Nej, ikke i dag. Der er jeg cyklet for at hente kage. Det andet, det var 3 dage gammelt, og jeg ville ikke rigtig spise romkugler og blev helt hårde. Nej, det kan jeg godt se, men det kan være, at du skal lægge det over i en lille boks eller sådan noget derinde, så ikke at det bare ligger i plastik eller i en papirs på, ja, det, så bliver det nemlig tørt. Du sagde, hvad Anne-Grethe man kunne gøre. Jeg kunne døre noget bøtte. Ja, og så havde hun givet en, og der var plads til de 2, der var tilbage. Ja. Men så er det også for dyrt, tror jeg også. Ja. Du har også nogle få til dig selv. Nogle her. Ja, dem kan jeg nok ikke finde. Jo, jeg så dem den anden dag. Inde i din skuffe. Ja. Fordi sådan en kan du putte kagerne ned i. Så holder de så friske. Ja. Og det gør det også, hvis du køber noget franskbrød eller nogle boller eller sådan noget. Det er bedre, end at lade det ikke som papirskål. Okay. Så tørrer det ud lige med samme. Åh ja. Op. Men desværre den der plastikpose, man kan tage om foden, den giver så meget fugt, fordi der så er naturlig varme indenfor. Ja, det er klart, så damper det lidt. Ja, så bliver min sok også lidt våd. Man har også sok på dig. Hvordan? Altså, man har både en sok på og en plastikpose, når du går i bad. Og det er meningen, at jeg skulle det, fordi om det har jeg ikke gjort, da jeg sidst gik i bag. Nej, du skal bare tage sokken af, og så putte posen rundt om toget. Ja. Ja. Okay. Men det er godt, at det er lidt besværligt, men den må... Altså, nu skal du snart have din forbinding af, jo. Ja. Så kan du ikke have noget problem mere. Nej. Ja. Det er dejligt, ikke? Ja. Thank you.
Nej, det er så kun i dag, Michael, han er kommet tidligere, eller kan han gøre det fremover, Daniel? Nej, tror jeg slet ikke, han vil. Nå. Ja. Så er det bare i dag? Ja. og efter hans massage, så gik jeg uden for mig kamera. Ja. Så jeg fik optaget sådan en, hvor jeg var i nærheden af pizzeria, og så havde jeg skuespillet ligesom Annelise, og også parodier af ham, der hedder Hitler. Okay. Så det kan være en god film der? Ja. Og det blev også lidt en slags sådan en skuespiller morgen. Okay. Så Fransen, han sagde, og så prøv med bamsestemmen. Nej, jeg sagde til ham, prøv med bamsestemmen at sige: "Ja, yeah, min Chris Palmgren, du ligner jo noget lort." Og så sagde Fransen præcis den her sætning med bamsestemmen. Det er han god til, eller hvad? Ja. Det er sjovt. Så håber jeg, at det er det, som vi skal have haft, så. Ja.
Han er også, Fransen har jo også prøvet at sige, som hvem var det, som Morten Bøgeskov. Okay, snakker han også på sådan en sjov måde? Umiddelbart er det ikke sådan en helt vildt sjov måde. Men så sagde han, som Morten Bøgeskov, så sagde han, jeg har sørget for, at rockerloven, den bliver fastholdt, og så bagefter, fordi jeg sagde, han skulle sige, var det, jeg er fra et glædteater, I ligner noget lort, og så sagde han, ja, jeg er fra glædteater, I ligner noget lort, ja. Kør det, Kent. En Mewtwo i pyjamas. Den kommer. Og Chris Palmgren. Mikkelsen i en pyjamas. Han kommer, hvis der er. Kommer hen til jobtræning og også hen til stige. Mikkelsen i en pyjamas. Jamie Oliver går med, og mange andre her. Mikkelsen i pyjamas.